Velkommen på julen på vores vej. Det er den 8. december, og Emily, hvad har du til os i dag? Jamen, jeg har taget vores højt elskede julekalender med igen. Tro, håb og kærlighed. Den ændres ikke. Og lad os se, hvad den gemmer på af godter i dag. Den 8. december. Nu skal vi finde, den er heroppe. Vores mand er tilbage. Det er fantastisk. Og han har et glas vand i sin hånd. Og her vil nogen jo sige halvt tomt eller halvt fuldt. Det er jo lidt forskelligt, hvordan man ser på det. Men jeg tænker, det er halvt fyldt. Hvad kan du sige om sådan en tegning i dag? Lukas, den første kapitel og vers 45. Maria er på besøg hos Elisabeth. Elisabeth siger, salig er hun, som troede, for det, som er talt til hende af Herren, skal gå i opfyldelse. I går så hørte vi om at have ører at høre, hvad Gud siger. Og når vi hører, så vil Gud tale ind i vort liv, ind i vort indre. Han taler håb og fremtid. Han taler frelse og nåde. Gud taler ind i vort liv, og når han taler, så er der intet mellem himmel og jord, der kan hindre det i at gå i opfyldelse. Gud, han opfyldte alle hans løfter i vort liv. Med disse ord, så vil vi gerne velsigne jer i dag. At må Herren Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med jer alle. Og med de ord, så i den her corona-jul, kan man jo sige, så vil mange måske se julen som lidt halvt tomt. Men se det dog som halvt fyldt. Vi har stadigvæk en masse at glæde os over, og Gud han opfylder stadigvæk i dag, heldigvis. Så have en dejlig, dejlig 8. december, og vi vender stærkt tilbage i morgen.